Assalamu alaikum wa rahmatullahi wa barakatuh, mine kære brødre. Jeg håber, jeg er jeres bedste, inshallah. Ramadan er lige rundt om hjørnet, og i den forbindelse vil jeg gerne vise jer et træningsprogram, som er en af mine favoritter, som jeg bruger rigtig meget, især i Ramadan måned. Det er et full body program, hvor vi får pulsen op, men vi går også ind og får noget styrke, og det er en af mine favoritter. Så bismillah, og så lad os komme i gang. Brødre, vi har en light version, og vi har en heavy version. For hver sæt, der kører vi 4 forskellige øvelser. I light version, der kører vi 10 gentagelser, og i heavy version, der kører vi 5 gentagelser. Så lad mig vise, hvordan det ser ud. Vi starter her med bicep curls. Den ser sådan her. Og jeg kører ikke alle gentagelser igennem. Vi går direkte over i squats, ingen pauser imellem. Sådan her. Herfra direkte op i overhead shoulder press. Og så kører vi ned i push-ups. Og den ser selvfølgelig som herude. Det var det. Det var første sæt. Imellem hver sæt, der holder vi ikke mere end 10-15 sekunders pause. Og så kører vi selvfølgelig over i vores heavy version. Her fra heavy version, den viser jeg ikke, for det er den samme. Der går vi direkte over til vores kettlebell swing, som er en af mine favoritter. Den ser sådan her ud. Den skal lave kontrolleret. Så vi starter her. Vi svinger 10 gentagelser. Sørg for at kontrollere den på vej ned. Og så bøj benene. Brødre, det var det. 15 minutter. Full body workout. Start gerne 45 minutter før i start. Tag hjem til jeres familie, bryd fasen sammen med dem. Og så ses vi næste gang. Lav det her de næste 30 dage, inshallah. Stay fit, stay motivated, push yourself. Jalil Performance.